Hvad så, mine damer og herrer, velkommen til den her video. Vi skal til at ud og høste 2 af mine marker med mine mejertasker herovre. Jeg kan ikke helt huske, hvad det her, der hedder, det vi skal til at høre. Jeg kan ikke helt huske, hvad det hedder. Jeg kan lige hoppe ud af mejertaskeren for at kigge. Så det gør jeg lige. Det er sukkerorm. Så det skal jeg til at arbejde med at høste. Og det skulle ikke tage særlig lang tid, for den her mark, den er ikke særlig stor. Og så har jeg også en anden mark herovre, som også er klar. Så har jeg lige sat en arbejder til at arbejde derovre ved sukkerorm. Så jeg vender tilbage til jer, når han er færdig. Så er vi snart derude. Jeg skal nok hellere stikke til min side af vejen, men vi er derude lige om et øje. Jeg skal bare lige vente lidt her på den her trafik her. Det er lige kommet forbi. Jeg lige kan dreje ind her, hvor salgstedet er. Skal jeg herind af spørgsmål? Jeg tror, jeg skal en tand længere. En tand længere hen. Wow. Så jeg drejer her. Kan du se det? Jeg ved godt, min blinker de går ud af den her. Der er det på. Bombaklak. Og det var ikke her, jeg kunne sælge det. Så det var lige en spild af min tid. Det må det jo være. Men vi ses, når vi er tilbage til farmen. Jeg får bygget en ting, hvor jeg kan sælge ting over ved min farm. Så jeg slipper for at bruge al den tid på det der på at køre herop. Så det får jeg bygget til, når vi ses igen. Og så er vi snart tilbage til farmen. Så jeg lige kan få bygget den ting til, hvor jeg kan sælge ting fra min farm af, som jeg tænker, jeg får bygget herude. Den er her og der. Så skal jeg lige finde den her.
ja, her. Sådan der. Den skal ligge der. Så skal jeg lige koble lidt det her. Det kan komme igennem her, som vi ikke kan. Så hvorfor tog jeg bare den vej lige her? Det er det største spørgsmål i verden. Hvorfor tog jeg den her vej? Den her vej er både 100 gange nemmere at køre henad. Og 100 gange nemmere at køre henad. Så skal jeg lige få solgt det her og forhåbentlig tjene nogle penge. Mange penge på det. Så ja. Så kører jeg ned til min makker hernede. Eller han er nok taget hjem for at se noget. Jeg ved ikke helt, hvad han siger. Et eller andet. Hvad fanden har han lige glemt her? Har han misset nogle rækker? Puh, man. Skal jeg jo lige til at gøre det færdigt for ham. Kan jeg godt gøre bedre næste gang, kan jeg godt love dig for. Men der er noget bedre crop i det her end sidste gang. Så bliver jeg lige færdig med den her lille mark her. Sådan der. Så slår jeg lige orker af. Og så får jeg lige den her tømt. Så er den tømt. Og så skal det oversælges også. Det kører jeg lige over og afleverer. Så er vi herovre og afleverer det igen. Det tog ikke lang tid. Så skal jeg lige, for jeg tænker faktisk gerne, jeg vil prøve at få lidt dyr, hedder det. Dyr. En høns. Fordi der er allerede en hønsestal her. Til høns. Og der er plads til 100 her. Jeg køber 5 af dem, og så resten køber jeg dem her. Så har jeg lige købt gælledyr, så vi skal huske at fodre en gang imellem. Det er upt. Eller en ny livestock hedder det jo rent faktisk. Så ja, så skal jeg lige få fodret dem. Jeg har noget vand i den der. Det er lang tid siden jeg har kørt den, sådan en her. Det er heldigvis ikke særlig svært.
For nogen måske, men jeg synes, det er sådan primært nemt. Og jeg ved ikke helt, hvor mange poser de skal have af det her chicken feed. Men de får en antal, og så må det være nok, eller ikke nok. Og jeg kan i hvert fald den op. Og hvor meget er det den her? 100.000 liter. Det var sgu alligevel lidt. Det tænker jeg, det de lige får for nu. Så får jeg lige den her ind i parkeringen igen. Og så skal jeg og få den her ned, så jeg smider noget hydraulic værk. Og jeg sidder fast inde i min væg, så det er så sjovt. Det er meget sjovt. Teleporterer. Han teleporter.